Hej alle sammen. I dag der skal vi lave en ny challenge, hvor der er en, der tager bind for øjnene. Og så Mads her, han tager så nogle ingredienser frem. Og så skal vi så lave et eller andet mad. Måske bliver det rugbrød eller et eller andet. Så ham der har bind for øjnene. Han står her ved bordet, mens Mara starter med at have bind for øjnene, mens jeg går hen og finder noget mad i vores køleskab. Ja, det gør du. Det er ikke bestemt. Nej, du starter. Hvorfor? Jeg ved, hvad ingrediensen er. Vi gider sgu da ikke starte. Hvorfor? Så ved jeg ikke, vi gider sgu da ikke starte. Okay, så starter jeg. Jeg starter med at binde for øjnene, og så går Mara sendt i vores køleskab og finder det, som jeg skal smage. Så jeg står her og venter på, at du kommer med noget mad. Mens Mara lige finder med noget mad, så venter jeg lige. Er der mere? Så bare skal jeg tage det der. Du skal ikke lugte til det. Ja, det lugter også kun af kokol. Okay. Skal jeg druste det ud over? Ja, det kan godt være. En skål. Ej, det er jo smørt. Ja. Du fylder det bare ovenpå. Jeg ved, hvad det her er. Så tager vi lige skeen. Kommer det af? Nej, du var fat i smøret nu. Okay, det er lidt klamt. Gør det lige igen. Vi skal dele den over i to. Lidt mere på. Nå, for fanden. Hvor meget er der her? Det er sådan en stor kugle, vi lige fik fat i. Det er god sager, det her. Er det mere her? Det er lidt. Må jeg få resten af skeen? Så krydder vi en lille med ost. Det er nemlig rigtig lækkert. Satan, det er lækkert. Jeg vil lige skære den over, så Marius også skal finde ud af den. Del af den. Skål, Marius. Fy for fanden, det ser klamt ud. Skål, Marius. Skål. Fy for helvede. Skål. Skål. Du skal spise det hele. Skal man? Okay. Det er en chili, mand. Hold da kæft, det regner. Jeg brækker mig lige. Jeg har ikke spist det hele nu. Jeg er heldigvis. Jeg gør det for jer.
Fy for helvede. Som I kan se, jeg er ikke ret høj. Han er bare en dværg. Okay, du skal stå almindeligt. Det er mig, der skal stå på tæer. Men. Jeg står inde med mig. Wow. Nu henter jeg lige noget mad. Så kan Marius lige få gengæld. Okay. Jeg har ikke puttet det hele på endnu. Nu skal du. Har du ikke? Du skal jo... Jeg har det taget frem. Du skal putte det på. På et eller andet tidspunkt, så skal vi Der ligger noget på den lave ting en. der. På et eller andet tidspunkt skal vi Mark lave forud. Nej. Jeg brugte den. Fuck, er det? Nå, det ved jeg godt. Er det ikke med, tænker jeg? Ske der. Er det ske? Ja. Ja. For fanden. Og du skal smøre det på pandekagen. Kan du smøre det på? Og er det ikke et eller andet chili? Smør det på. Jeg vil skære den bagefter. Den er skær. Er den? Jeg har skært nummer 2. Har du? Hvordan er den her lige? Nej, du skal lige smøre ordentligt ud. Nej, sådan der. Ja, Yes, fy satan. lidt mere. Fucking ny trøje, mand. Er det en ny trøje? Ja, og så... Nej. Hvad nu? Det er chili, jeg ved det. Det er chili. Så smører du det ud. Ej, Mars, du smører det ud over det hele op på gulvet. Ind over pandekagen. Ind over pandekagen. Og så gør du sådan her. Eller hvad fanden er det? Tag fat om den. Hvad er det? Og så kan du klemme på den. Okay, ud over. Stop. Hvad? Stop, og så pas på. Var det chili? Var det chili, det der? Mm-mm. Jo, det var chili. Hvad fuck? Hvad er det? Det er der, du bare kigger mok med. No. Så. Fuck me. Den endte med at se sådan her ud. Skal jeg tage den første bid nu? Er der chili? En, 2, 3. Fy for fanden. Er det der citron eller hvad? Adder. Jeg fik en... Fuck for den. Det ved jeg ikke, det er fucking surt, mand. Okay, jeg tager den i en mundfuld. Er du klar? Min er sur. Hey, jeg vil sgu da også have noget! Yeah! Nej!